Øj, det var ikke så heldigt. Freja? Nej. Nej. Freja er meget træt, efter hun har fundet mad. Hold da op. Og Bella, hvad? Freja, er du en lille baby? Hvad er du så? Er du en baby? Er du en pige? Er du en pige? Du er ikke en lille baby mere? Du er en pige? Ja. Er du en baby? Du er en pige. Ja, det er en pige, ja. Du er ikke en baby, vel? Nej. Ja, det er rigtigt. Du er en pige. Smag maden godt? Du er ikke en baby. Du er en pige. Ja. Skal du have Er du en mad? baby? Skal du det? Nej, det er du ikke. Ja, er det rigtigt? Baby er derovre. Ja, nede ved stranden. Ja.